Skolerne. Jeg er ved at kopiere video hen. Det er så kun 55 GB, der er så ikke nok. Lad os spise en bolle mere klokken 9:30. Solen kommer om efter klokken 10, tror jeg. Man stiger allerede lige snart solen skinner ind i stuen. Man kan se det her, når kommer ind. Som klokken er 9:30 nu. Sådan er ikke rigtigt. Jo, jeg har stået op og lavet video. Jeg er ikke rigtig kommet videre med noget nu. Så lad os smøre en bolle mere. Find noget mere video at kopiere. Så man kommer nok til at købe sådan en ekstern harddisk igen i starten af oktober desværre, så jeg kan ikke vente til 25. oktober. Det er ikke sikkert, at min YouTube-penge kommer. Heller bare købe det med det samme, så altså, jeg har 2.000 kroner. Så oktober, så må jeg bruge nogle af de YouTube-penge, må jeg købe toiletpapir, køkkenrulle og sådan noget. Jeg skal bruge i oktober måned og sådan noget. Jeg skal bruge det her pålæg og så ost og syltetøj og sådan. Lidt cola og så. Men altså må jeg da være med, at jeg må drikke vand og så. De kan ikke bruge 400-500 kroner på cola, når der er kun 1000 kroner til mad og så. Desværre så må jeg vente et par måneder til at have nogle flere penge. Jeg må vente nogle flere måneder, så mit afdrag falder. Men altså min afdrag til restskat stiger til december 300 kroner. Det tager alle pengene. Det tager alle de ekstra penge så fra januar. Så men det hele tiden, jeg kan ikke rigtig bruge til noget. Jeg har 100 kroner ekstra til januar eller februar, men sådan er det altså. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Så det er så bare ærgerligt. Så vi skal langt frem. Vi skal 10 måneder mere frem, hvis næste sommer eller så. Før overhovedet jeg har nogle flere penge. Så. Jeg gider ikke at tænke på det hele tiden, fordi jeg står så gældig bare den her dag og den her weekend. Det er svært nok. Det er bare så varmt hele tiden. Altså det kan godt være, at varmen bliver mindre på onsdag, men for mig virker det som om varmen aldrig stopper. Det er lørdag i dag. Der er så lang tid til onsdag eller torsdag. Så kan jeg ikke rigtig bruge til noget lige nu. Men der er folk, der har boet steder hele sommer, hvor der har været op til 40 grader. Altså hedebølge flere måneder nærmest. 40 grader. Så det er jo så trods alt kun 30. Så der er sikkert også folk, der er døde af det, så ældre mennesker er psykisk syge og sådan noget. Så i små lejligheder flere uger måneder i 40 grader, så og fuldkommen gået i opløsning. Så er der rige og velstillede mennesker, der har airconditioning i deres biler og bolig og sådan noget. Og har arbejde, hvor der er kontorer, hvor der er dejlig airconditioning og sådan noget. Så det har også noget at gøre med ens økonomi og sådan noget. Men altså i Danmark, det er ikke normalt.
Det er ikke normalt i Danmark at have noget aircondition. Det har sådan nogle med førtidspensionister, altså ikke normalt. Og det bliver man nødt til at købe sådan en. Nu skal købe sådan en luftkøler. Jeg må finde noget mere. Ja. Det var kun 54 gigabyte, det var kun til i dag, du så for eksempel. Jeg skal lige, slette. Og vi finder noget mere. Der var lige 100 videoer. 215 gigabyte. Lad os lige kopiere derovre. Så er det nok for de næste par dage. Godt. 215 gigabyte.